Velkommen til Banknyt. Gå ind på banknyt.dk og deltag i konkurrencen om 8 præmier af i alt 5.000 kroner. Hvis du er ansat i Jyske Bank, så kan du få 10% ekstra i præmie, hvis du kan modbevise det, der står her på benen. Der er nogle regler, og I skal selvfølgelig bare klikke ind på banknyt.dk og så bruge linket til at se alle spørgsmålene. Det er 8 spørgsmål, og som sagt, hvis du er ansat i Jyske Bank, så kan du tjene 10% ekstra. Og dem, der er medlem af Jyske Banks koncernledelse, bestyrelse, de kan få op til 20% ekstra. Det vil sige 6.000 for hvert rigtigt spørgsmål op til millionen. Altså, det er jo kun en joke det her, ikke? Det er jo kun 48.000, det drejer sig om. Men altså, dem, der er inde i Jyske Bank, klik nu ind. Klik ind på Banknyt og tag de der 8 spørgsmål. Og så vind. Altså, hvis I ikke kan modbevise det, der står. Hvis I ikke kan modbevise det, der står, jamen så skal I selvfølgelig ikke svare på noget som helst. Det er en konkurrence om Jyske Banks troværdighed. Om Jyske Bank i hele taget bør være en bank. Men hyg jer nu, ikke? Konkurrencen gælder alle. Og Anders Dam, du kan også deltage. Kan I hygge jer? De bliver holdende. Også selvom der er et af skeletterne, der har fået et hedeslag at falde sammen. Der kommer snart nye reklamer på, og de nye reklamer, de vil omhandle Jyske Bank herinde på Gamle Kongevej, at medarbejderne står herinde i banken og lyver direkte og siger, at de ikke ved, hvorfor den her bil holder ude på gaden, sådan set, at også siger, at sagen er tabt i landsretten. Den her bil, det er ikke en sag. Det handler om, at Jyske Bank har lavet kriminalitet. Det er ikke for retten. Det vil politiet ikke efterforske. Det her, det handler om, at Jyske Bank har lavet kriminalitet. Og det skal Jyske Bank forholde sig til. Så skal det ikke henvise til, hvad der er i landsretten osv. Men jeg kan nævne, at den sag, som Jyske Bank siger, er afsluttet i landsretten og tabt. Jamen, den er ikke engang berammet endnu. Så Jyske Bank ved noget, som andre ikke ved. Det hedder måske kammerateri. Men det ser vi, når den kommer i landsretten. Kan I have det rigtig godt? Hej med jer.